Nu må jeg lige høre, fordi jeg kan jo slet ikke få øjnene væk fra de der enormt faste, lækre, spændstige bryster, I har. Er det sådan, at, at jeg gerne må røre ved nogen af, af dem? Må jeg lige mærke? Ja, den er ægte, er den det? Ja. Er den det? Nå, nå, nå. God faster. Den her, ja. Er det en ægte? Ja. Det er det? Gud. Nå. Ja, godt nok flotte. Hvad med den? Er den ægte? Det er den også. Det er bare er det ren ægte patter, vi har her, eller hvad? Nej. Er de fær... Det er sgu nogle faste ægte nogen, det er det altså, det er det. Ja. Nå, må jeg lige? Ja, der er også en god håndfuld der, ja, det er der. Ja. Bare må jeg prøve at røre ved dine? Okay. Ja. Kan jeg lige? Ja, er de ægte? Ja, det er det. Nå. Åh nej. Hvad skal... Er de ægte, eller er det silikone, eller saltvand, eller hvad hedder sådan noget? Det er silikone. Det er silikone. Det er sgu godt lavet. Hvis jeg skal have lavet sådan så vil jeg gerne vide, hvad din læger hedder. Det er helt sikkert. Jamen, Nykøbing Private Hospital, så. Sådan, der var lige en reklame, ja. Nå, jamen, må jeg røre ved dine også? Det må jeg godt. Det er jo også en god håndfuld, det er det. Er de ægte? Ja. Det er de simpelthen. Ikke dårligt. Må jeg godt røre ved dine bryster? Fordi hvis der er nogen, man har lyst til at røre ved, så er det jo dine. Fordi ja. Må jeg det? Altså det, jeg vil sige, det er, mig skal du faktisk, dem skal du rave på dem. Okay. Plus, at du skal ikke gøre sådan, at nå for søren, du skal virkelig tage fat. Er det rigtigt? Det må jeg godt fast. Jeg glæder mig rigtig meget. Det gør det nu. Er du klar? Er du klar? Ej, tryk til. Jamen, det gør jeg. Og du kan også gøre sådan her. Prøv at sådan her. Ej, jeg bliver helt varm. Nej, hvor er de gode. Mm. Det rager du ikke på dig selv hele tiden? Meget. Ja, ikke? Ja. Skal man ikke også massere dem lidt? Nej, det er ikke nødvendigt, men jeg gør det. Jeg siger ved, til mig selv, at det er nok bedre, at gøre det. De er så gode. Ej, det kunne være godt at sove en lur der en dag. Det er mange, der gør. Ja, ikke? Jo. Ja. Nå. Jamen, tusind tak. Jeg har lige gjort, hvad alle mænd jo drømmer om, for det her er jo Danmarks MILF. Og det er kun pigerne, der får lov. Må jeg gerne røre ved jeres bryster? Nej, helst ikke. Nej. Nej.